Velkommen. I dag skal vi tale om et emne, der er både komplekst og dybt personligt for mange. Vi skal tale om loyalitet. Ikke den form for loyalitet, vi hylder, den, der bygger på gensidig respekt, tillid og kærlighed. Nej, vi skal tale om dens mørke, forvrængede tvilling, den narcissistiske loyalitetstest. Hvis du nogensinde har været en del af et narcissistisk familiesystem, et parforhold eller en arbejdsplads, vil det, jeg nu fortæller, måske give genlyd dybt i din sjæl. For i disse systemer er loyalitet ikke en gave, der gives frit, det er en gæld, der konstant kræves indisk. Det er en uskreven lov, en slags bandekodex, der forventes overholdt uden spørgsmål. Og det er netop denne forventning om ubetinget loyalitet, der lægger grunden til den største skade, disse relationer forårsager. Denne dynamik er mest intens i familier. Her er der flere mennesker, der i fællesskab håndhæver koden. Du har sikkert hørt frasen, vi er jo familie. Familien Jensen holder altid sammen. Umiddelbart lyder det smukt og trygt. Men i et narcissistisk system er det en kode for noget helt andet. Det betyder, der er et eller flere magtfulde medlemmer i denne familie, som opfører sig forfærdeligt, og de vil måske også behandle dig dårligt. Men du må ikke sige et ord om det. Gør du det, er du illoyal. For vi holder sammen. Denne idé om, at blod er tykkere end vand, bliver et våben. Det skaber en illusion om et uigennemtrængeligt fællesskab, mens det i virkeligheden er et fængsel, hvor du forventes at udholde nedgørelse, manipulation og følelsesmæssigt misbrug i tavshed. At holde mund bliver selve definitionen på familieloyalitet. Hvis du befinder dig i en sådan usund situation, begynder du måske at tolke din egen mavefornemmelse, din følelse af ubehag og uretfærdighed som et tegn på, at du er den illoyale. Og hvis du vover at påpege problemerne igen og igen, bliver du hurtigt udpeget som problemmageren. Se, hvor illoyal du er, lyder anklagen, at du hele tiden skaber dårlig stemning. Denne anklage om illoyalitet spiller på en af vores mest grundlæggende menneskelige frygter, frygten for udstødelse. Frygten for at blive isoleret og efterladt alene. Næsten alle mennesker har et dybt ønske om at høre til, selv hvis det er i en dysfunktionel familie. For et barn er denne situation umulig at navigere sikkert. Et barn har ikke råd til at miste sin families støtte. At blive stemplet som illoyal, som en, der trodser stammen, er en byrde, intet barn kan bære. Derfor giver barnet efter. Barnet lærer at lade som om, det forfærdelige ikke sker. Dette er ofte startskud til dybere psykologiske mønstre som komplekse traumer, dissociation og en overvældende følelse af selvbebrejdelse. Barnet konkluderer, det må være mig, der er den slemme. I nogle familier fortælles der endda skrækhistorier, myter om familiemedlemme, der blev udstødt på grund af deres illoyalitet. Vi taler ikke længere med onkel Anders, kan det lyde. Eller kusine Mette. De var ikke loyale. Disse legender om de forviste tjener som en konstant advarsel. Jo yngre du er, når du hører disse historier, des mere skadelige er de. De skaber en reel frygt for at blive efterladt i kulden, uden støtte. Tanken om den stakkels onkel, der vandrer alene rundt i verden, fordi han var illoyal, er skræmmende. Men som voksen indser du måske, at onkel Anders sandsynligvis var forud for sin tid. Han så systemets gift og valgte at forlade det. Måske lever han i dag sit bedste liv, netop fordi han intet har med den familie at gøre. I intime parforhold bruges anklagen om illoyalitet ofte til at isolere partneren. Der er en usagt forventning om, at forholdet skal være det absolut vigtigste i verden, vigtigere end alt andet. At vælge en aften ude med vennerne for at fejre en fødselsdag, at tage på weekendtur med gamle kammerater, eller endda at bruge tid med din egen familie, kan blive stemplet som illoyalt. Nu er du jo i et forhold, kan argumentet lyde, så burde dette være din første prioritet. Et hvert forsøg på at have et meningsfuldt liv eller relationer,
der er adskilt fra parforholdet, kan blive set som et svigt af den narcissistiske partner. Ironien er ofte, at den narcissistiske person selv har svigtet dig gentagne gange, men alligevel anklager de dig for manglende loyalitet. Hykleri er, kan man sige, et af de primære kærlighedssprog i et narcissistisk forhold. Din illoyalitet kan også blive påpeget, hvis du er uenig med din partner. Hvis du udtrykker en holdning, der stemmer overens med en andens, men ikke din partners, kan det blive tolket, som at du vælger side imod dem. Dette stikker dybt, især hvis du faktisk ser dig selv som en loyal person, der aldrig har svigtet. Alligevel bliver du konstant bombarderet med denne falske anklage. I venskaber ser vi et lignende mønster. En narcissistisk ven kan se det som illoyalt, hvis du begynder at omgås andre vennegrupper eller ikke inviterer dem med ind i en ny social cirkel. Igen er hykleriet tydeligt, de gør selv, hvad de vil, hvornår de vil, men føler alligevel, at de har ret til at kontrollere dit sociale liv. Især med gamle venskaber fra barndommen eller ungdommen kan de bruge historikken som våben. Jeg har kendt dig for evigt, og så vælger du dem. Hvor er du dog illoyal? Du føler dig fanget, som om du skylder dem en loyalitet, der forhindrer dig i at vokse og udvikle nye relationer. Og så er der arbejdspladsen. Et sted, hvor loyalitet ofte fremhæves som en positiv værdi. Men i et narcissistisk arbejdsmiljø bliver begrebet forvrænget. Her bliver du anset for illoyal, hvis du stiller spørgsmålstegn ved en dårlig eller uretfærdig firmapolitik. Hvis du ikke yder en langt større indsats, end du bliver betalt for. Hvis du overvejer at søge et nyt job med bedre muligheder. Anklager om illoyalitet er et magtmiddel til at kontrollere medarbejdere, til at gaslighte dem om deres engagement og til at fratage dem muligheden for forfremmelse. I de mest ekstreme tilfælde bliver et hvert forsøg på at skabe en sund balance mellem arbejde og fritid stemplet som illoyalitet af narcissistiske chefer. Hvor kommer disse konstante anklager fra? Først og fremmest stammer de fra en dybliggende følelse af berettigelse hos den narcissistiske person. De føler sig berettiget til hele dig, din tid, dine tanker, dit liv. Et hvert forsøg fra din side på at være et selvstændigt individ opfattes som et angreb. Derudover tager narcissistiske mennesker sjældent ansvar for deres egne fejl. I stedet projicerer de skylden over på andre. Ved at kalde dig illoyal, når du påpeger deres skadelige adfærd, vender de situationen på hovedet. Pludselig er det ikke deres handling, der er problemet, det er din reaktion. Du bliver problemet. Anklagen om illoyalitet er et redskab til at kvæle din individualitet. Hvordan våger du at være dig selv? Hvordan våger du at gøre noget, du har lyst til eller brug for? Det store, tunge ord, illoyal, kan effektivt lukke ned for ethvert forsøg på selvudfoldelse. Det holder dig fastlåst i en version af dig selv, der passer ind i systemet, men som ikke er dit sande jeg. I et hvilket som helst system, en familie eller en arbejdsplads, vil den narcissistiske person i magtpositionen altid belønne den mest loyale. Og denne loyalitet opnås ofte ved at ofre andre. Det kan føles unikt grusomt i en familie, hvor du måske betror dig til et familiemedlem, deler en hemmelighed eller en smerte, kun for at opdage, at de løber direkte til den narcissistiske magtperson med informationen. De gør det for at sole sig i glansen, for at blive anset som den loyale og modtage fordele. Nu bliver du set som endnu mere illoyal, og du er blevet forrådt af en, du troede, du kunne stole på. Denne kamp om magt og anerkendelse er kernen i triangulering. Alle i systemet forsøger at vinde den narcissistiske persons gunst, selv hvis det betyder at stikke andre i ryggen. På arbejdspladser ser man det samme, når medarbejdere angiver deres kolleger til ledelsen for at vinde point. Narcissistiske ledere opfordrer ofte til denne stikkerkultur, fordi den skaber frygt og splittelse, hvilket gør det lettere for dem at bevare kontrollen. Det skaber en Orwellsk-atmosfære, hvor alle bliver ja-sigere, og ingen tør sige fra. Vi lærer fra barnsben, at loyalitet er en dyd. At stå ved en ven, en sag,
et land. Men i narcissistiske relationer lærer vi desværre, at loyalitet er en ensidig forpligtelse. Den bliver brugt som et våben til at holde folk nede og til at udstøde dem, der ikke makker retorisk. Fordi vi er så dybt programmeret til at se loyalitet som noget godt, efterlader anklagen om at være illoyal os med en følelse af at være dårlige mennesker. Mange, der har forsøgt at vinde en narcissists anerkendelse gennem ekstrem loyalitet, ender med at blive brændt. For den dag, narcissisten falder, vil al din loyalitet være glemt. De har intet problem med at lade dig tage faldet for deres fejl. Din loyalitet bliver belønnet med forræderi. Eller endnu værre, en dag vil den narcissistiske person bede dig om at gøre noget, der strider imod alle dine værdier. Den ultimative loyalitetstest. Hvis du nægter, alle dine års trofasthed pludselig intet værd. I den narcissistiske verden er det alt eller intet. En del af helingsprocessen er derfor at udfordre den identitet, du har fået påduttet som en illoyal person. Mange, der kommer ud af disse relationer, siger, jeg troede vitterligt, at jeg var en dårlig holdspiller. Jeg troede, jeg var en illoyal person. Det kan tage lang tid at genopbygge troen på, at du er loyal, men at det, der blev krævet af dig, intet havde med ægte loyalitet at gøre. Sund loyalitet er gensidig. Den er ikke en test. Den er ikke et våben. Og den kræver aldrig, at du overtræder dine egne værdier, din etik eller loven. Pas på med at falde i fælden med at ville bevise over for narcissisten, at du er loyal. For i den kamp kommer du kun til at gøre ting, der skader dig selv. Det er en rodet og smertefuld rejse, men det er muligt at genfinde en sund forståelse af loyalitet og anerkende, at du er en loyal person. Du var bare placeret i et system, der ikke fortjente din loyalitet. Hvis denne fortælling har givet dig stof til eftertanke, vil en deling eller et like hjælpe den med at nå ud til andre, som måske har brug for at høre den. Tak fordi du